Altså folkens, og vi spiller igen Vanilla episode 2. Og i dag der tror jeg, at vi skal få bygget vores hus færdigt, og så også lige lave noget andet, hvis vi kan finde ud af det. Og siden sidst der har jeg lige fået lavet mig en furnace. Og lad os lige spise lidt først. Så går vi lige ud og hugger noget træ. Det skal ikke ske. Det er så. Lad nu være ild. Lumberjack. Nej, det er ikke det her træ, vi skal bruge for at kunne bygge. Vi skal stadig bruge træ, så det er lige meget. Her. Skal det bare stå der hele tiden? Og se ned på andre, eller? Nå, men lad os gå ud og fælde nogle træer. Og det er ikke birchwood. Det er oakwood. Og jeg tager helst dem med 2 træstubber nederst. Eller 2 oakwood nederst. Lige her og her. Fordi at så kan jeg nemlig hoppe op på den her. Eller 3, mener jeg. Fordi så kan jeg hoppe op her. Og så tage dem. Og det gode ved dem, der kun er 2 af de her, af dem her, det er, at man kan gå ind under det og tage det. Det er 3, man skal bruge. For eksempel lige her, så kan jeg bare hugge det her. Og så, så hugger jeg bare videre. Men vi skal da også få skaffet os noget mad i den her episode. Yep. Så tror jeg, vi skal lige have det der stykke. Ja, sådan der og sådan der. Fordi jeg kan bedst lide de lige tal. Så jeg tager næsten altid de lige tal. Nå, så står du ikke der og ser ned på. Det der gør ikke. Dø. Okay. Lad os lige få. Ja, vi kan lige tage halvdelen og halvdelen. Skal vi bruge det her der og til det der deroppe. Yep. Og så bygger vi lige videre på huset. Herfra. Og sådan her. Nej, ikke lige sådan der. Jo, sådan der. Så plejer jeg altid lige at lave mit hus med en spids. Ja, nu skal jeg så til at ødelægge det her igen. Ødelæg. Så gør jeg sådan her, sådan her, sådan her. Fordi jeg synes, at den her slags hus her, de ser ret pæne ud. Så jeg plejer altid lige at lave dem. Jeg kan også lige lave sådan en her på top. Så jeg lige kan lave det, jeg gerne vil have. Sådan her. Og så plejer jeg ellers altid at gøre sådan her. Og selvfølgelig har jeg ikke nok.
Og sådan bliver jeg bare ved. Nå ja. Det kræver jo selvfølgelig også nogle hjørner. Ja, der havde jeg hjørne, men lige her har jeg ikke hjørne. Fordi at jeg gerne vil spare på træet. Den her. Den skal jeg lige bruge. Farvel. Og sådan der. Så kan jeg også lige gøre sådan her. Og jeg bliver bare ved og ved. Indtil det begynder at se pænt ud. Eller til jeg ikke har mere træ. Ja. Kul. Lige der. Så kan jeg lige bruge de her 4 stykker der til at lave de her bøffer. Men bare roligt, på et tidspunkt, der skal vi nok få os et Fire Aspect Diamond Sword. På et tidspunkt. Men lige nu, der skal vi lige ud og jage. Eller jage. Hvad er det ikke? Fedt nok. Tror jeg ikke. Hvis der kommer kylling ud af dem, så kan jeg lave et privat sted for det, og så kan vi lave en kyllingefarm. Ja, okay. Kom med flere æg. Og jeg bliver æggegak. Kom her. Kylling. Okay. Så går jeg lige her, hvor det ser helt vildt latterligt ud. Okay, måske skal vi have hjørner. Det skaffer jeg bare på et eller andet tidspunkt. Og gulvet skal helt sikkert laves om. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Så kan jeg lige tage det der derind. Og selvfølgelig en kiste. 2. Så det bliver til en large chest. Kan I se? Large. Så kan vi lige putte det her lækker ind, og det som jeg skal bruge. Ja, okay, lige her indtil videre skal jeg bruge den. Så skal vi bare lige ud og hugge noget træ. Som vi plejer, fordi jeg mangler hele tiden træ. Men vi skulle gerne nå i den her episode at få bygget vores hus færdigt. Og lige være nede og mine lidt. Og hvis jeg gerne vil have mere mining, så skriver jeg det bare i kommentarerne. Fordi jeg vil også rigtig gerne ned og mine, men der er også så mange andre ting, jeg har planer om. Så dem må jeg hellere få gjort, før jeg begynder at mine. Og ja, så skal vi også lige have fundet os nogle får, fordi vi skal godt nok have sådan en seng. Så det ikke tager så lang tid om natten. Det er allerede ved at blive nat. Så skal vi lige skynde os ind i vores hus. Og gør det her og det her. Sådan der, sådan der, sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der.
Sådan der. Fordi den her, den går snart i stykker. Og nu behøves vi ikke den. Den kan vi bruge som lidt brænde til det her. Ja, okay. Så putter vi kul ind. Ja, den nåede jeg så ikke. Yep, så putter vi lige noget af det her ind. Og vi skal også lave os et sværd. Og det der er lige præcis nok cobblestone til. Sådan der. Okay, jeg synes, at vi skal gå ned og mine lige her i den her episode. Fordi I gider nok ikke bare se på mig spille og ikke noget med mine. Wow, der er godt nok meget jord. Jeg kan lige tage nogle torches med, så det ikke bliver så mørkt. Og nu hvor jeg har noget af det der, skal jeg lige gøre sådan her, sådan her. Sådan noget af det. Yep, det var bedre. Prøv lige 3 på det. 12 torches. Ja, og boom. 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 Så er der noget af mine. Nej, vent. Jeg har allerede en mine, men nu kan jeg lige tage alt det her kul, jeg lige har fundet. Og så går vi ned i den der mine med iron. Så vi kan få smeltet det og få lavet iron gear. Og ja, iron gear. Og ja, der er godt nok meget kul. Hvor meget fik jeg egentlig ud af det? Der er ikke mere. Nej, jeg fik 24. Det var ellers meget. Så kan vi lige lukke det her af, som jeg selvfølgelig lige skal bruge noget af det her til. Altså det. Og den. Så går vi det bare lige noget miner. Lidt iron og sådan. Der er meget iron her. Der er ikke mere iron her, vel? Jo, der er lige noget der. Er der noget bag ved det? Nej, men jeg fik den flint. Som er sådan noget, vi skal bruge, når det er, vi skal lave vores netherportal. Til at lave flint and steel. Kæft, det er en dårlig mine. Så skal vi da bare op igen. Som tager endnu længere tid. Oppe. I'm gonna swim. Yep. Den var sgu ikke.
Helt ærligt, så falder jeg ned igen. Og det var heller ikke den vej, men det var den her vej. Så går jeg bare ned i den mine, som jeg lige havde. Den lille mini-mine, jeg lige havde lavet. Nej, sådan der. Yep. Sådan der. Og nu lukker jeg lige det her sted af. Og det der sted, hvor jeg er ligeglad med, at der godt kan komme monster dernede. Men det er jeg lige glad med. Og vi miner. Iron, perfekt. Det var meget iron, det der. Ja, jeg som ser den her, det er fordi, at jeg spiller Vanilla inde på Technic Launcher. Inde på Technic Launcher, der spiller jeg Vanilla, og der er der alle mulige nye mærkelige opdateringer. Og derfor kan der komme så meget iron. Lille smule mærkeligt. Der var lige 10 stykker iron der. Fedt. Men det løser næsten vores iron problem, som vi ikke har. Og håber, at vi snart finder noget. Nej, jeg skal også lige huske at lyse op. Lige her. Ja. Og lige her. Kom nu, jeg vil bare finde en mine under jorden. Kom nu. Jeg har bare noget med iron. Det går ret. Lad os sige, at jeg slutter den her episode, når det er den her stone pickaxe, den går i stykker. Yep, så går jeg lige op, udskifter gulvet, og så afslutter jeg. Men først. Og der. Så kan jeg lige spise en cooked chicken. Dairy right. Polished. Det kan jeg bruge på et tidspunkt. Til at gøre huset lidt flottere. Yeah. Så bliver det dag. Wow. Yep. Så udskifter jeg gulvet. Den der udskifter jeg også, selvom jeg ikke behøves. Og jeg udskifter dørene til sidst. Jeg kan lige gøre sådan her og bagom. Og der. Og næsten det sidste.
Og det sidste kommer nu. Men I skal stadig lige have det her. Dum, dum. Nej, jeg burde nok lave det anderledes. Fordi vi har nemlig ikke lige så meget polished andesite. Eller hvad det hedder. Og ja, det er lidt noget, at vi ikke har så meget af det. Fordi ellers så kan vi lave det på den her måde. Så vi gør bare lige... Ja, den gemmer jeg selvfølgelig. Så vi kan gøre sådan her. Ja, det behøver jeg ikke. Sådan her. Sådan her. Nej, ikke sådan der. Ja. Sådan der. Det var lige noget af guld. Jeg tror, at jeg runder episoden af her. Ses til næste